99% af alle mennesker overtænker alt. Kloge og ambitiøse mennesker kan slet ikke stoppe igen med at overtænke. Vi sætter spørgsmålstegn ved den bedste brug af vores tid. Skal jeg gøre, hvad de gør? Du behøver ikke at følge dem. Bedre blive på dit eget spor. Bliv inspireret, gør mere, tænk mindre. Handling fjerner enhver tvivl. Jo mere du handler, jo mindre tvivler du. Alting ændrer sig, da jeg indså det. Vi kan ikke altid føle os perfekte. Jeg accepterer, hvor jeg er nu, og jeg er præcis, hvor jeg skal være. Hårde dage, det er også en del af sagen og en del af rejsen. Så læn dig ind i dem. Dårlige dage kan også forme et meningsfuldt liv. Så på svære dage, der presser jeg mig igennem. Endnu en træning, endnu en gentagelse. Men husk, uden mål er der ingen vækst. Du falder til niveauet af dit mindset og ikke dine mål. Så hold op med at tænke på mål. Folk holder op med at tænke på deres mål. Hvad gør du for at blive på dine mål? Brug kommentarfeltet nedenfor.